Og det er mig. Jo. Nej. Der er ikke en derovre. Ja. Godt ramt det der. Yes, yes, yes. Han blev fandme bullet. Hej, mus. Lige nu i hullet. Jeg er ved at opdatere den. Ej. Nu. Hvad? Ja, den skal jeg lige have. Kan du ikke dele den? Harald, hvad? What?